Er dagbog? Er dagbog? Er dagbog? Er dagbog? Er dagbog? I dag der skal vi ind og se, hvordan jeg blandt andet får tiden til at gå her om vinteren, når det bliver koldt. Vi har blandt andet et fjernsyn herude. Så har vi også et par computer herude, hvor vi kan tilslutte diverse udstyr, træningsudstyr. Vi kan også godt gå over på en musikkanal, og så er der nogle store højtalere, så man kan træne til lidt musik. Ellers så står min vinterracer herude, og min sommerracer står også herude. Ellers af træningsudstyr, så har vi blandt andet et løbebånd her, som jeg primært faktisk bruger om vinteren eller efteråret. I år begyndte jeg at løbetræne lidt i slutningen af september og lidt i oktober. Jeg lavede blandt andet nogle Coopers test for at se, sådan, hvor langt henne jeg var i min form. Og det var sjovt at se en udvikling, når man ligesom løb 3-4 uger, og så se, hvor langt kan jeg nå med det. Men ved siden af cyklingen, så styrketræner jeg også. Der er en bænkpres her, som jeg bruger lidt. Jeg træner især overkroppen her indtil 1. januar. Og der er også nogle løse håndvægte, man kan bruge, hvis man vil det. Så er der også sådan en til benene hernede. Så er der sådan en multimaskine her, hvor du både kan hive lidt og skubbe lidt, og der er også noget til benene. Ellers så er der en romaskine. Men det, som jeg faktisk skal til at bruge allermest herude, det er faktisk den her. Og det er min Tacx Fortius Home Trainer. Den kan tilsluttes til computeren, og så sidder der sådan en her kæmpe motor hernede, som er forbundet til motoren. Eller det der, hvis man er power adapter. Det der motoren, det fylder i hvert fald en del, og så kommer der modstand, og så kan du køre sådan nogle DVD'er, ligesom den her TIF Baston TIF, eller Montepaschi Eroica, dem jeg har liggende herude. Altså det er god træning, og der er også sådan en styredæm til, så du kan styre det. Og på vinterraceren her, hvis det er, man får skader, så foregår det på den her. Sådan en skiløbsmaskine, jeg ved ikke engang, hvad det hedder. Men de belaster ikke knæene så meget, men den bliver ikke brugt så meget, kan I se. Der hænger en masse dæk over den. Herude tilbringer jeg rigtig meget tiden om vinteren. Så det er vores lidt rodede garage.